Jamen, vi har fundet en leg, som går ind og kigger lidt på både ordforrådet, men også på bogstaver for børnene. Og vi har så valgt at tage emnet dyr den her gang. Men hvor jeg starter for eksempel med at sige elefant, og det slutter på T, så skal Jorden nævne et ord, der starter på T. Og det er sådan en tiger. Så er det et R. Så tager vi et rev. Så tager jeg en vaskebjørn. Så tager jeg et næsehorn. Næbdyr. Ja. Ja. Rund. Elg. Elg. Så siger jeg en grønspætte. En grønspætte. Er det ikke noget, der hedder det? Jo. En fugl. Et æren. Ja, så kan man for eksempel stoppe den der.